Hej hej, mit navn er Brian, du lander på Den Danske Brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg har stadigvæk ferie, sommerferie. Og Supernova er jo en ting, jeg støtter op om. Så derfor så har jeg valgt at så sige, at vi skal ind og stemme, for stemmerunden den gik i gang i går. Så det tænker jeg, det her det vil blive en god idé lige at få det gjort. Lægge vores stemmer der, hvor vi synes, at de berettede vindere eventuelt er. Så lad os komme ind og komme i gang med det pjat. Så, det var jeg sørme lige mig. Ej, hvor pudsigt. Tusind tak til jer, der har stemt. Det vil jeg egentlig gerne lige have lov at sige. I har valgt at putte mig i to kategorier, så hudt jeg visker. Den ene, det er årets vlogger. Fair nok, jeg laver noget deromkring. Men den her, den forstår jeg jo ikke. What? Sjov. Nå. Godt. Vi går op i browseren, og så skriver vi simpelthen Supernova. Og hvis man ikke kan det, så skal man også skrive www. Og så bindestreg efter Supernova. Supernova-award.dk. Det er deres hjemmeside, og den går vi ind på. Herinde der har vi stemmerunden, den tager vi lige med det once her. Sådan der. Nej, hvem er det, der befinder sig der? Det er så mig selv. Det er så lækkert. Godt. Vi har simpelthen de forskellige kategorier heroppe, som folk befinder sig i. Og der kan du simpelthen lige trykke dig ind på de forskellige og finde ud af lidt omkring dem. Jeg har besluttet mig for, i den her kategori, der tager jeg simpelthen Katrine. For hun har været i gang i 5 år. Det synes jeg er et fantastisk stykke arbejde. At blive ved, og blive ved, og blive ved. Og så har jeg set nogle af hendes videoer. Jeg synes, hun klipper godt, hun redigerer godt. Jeg synes i det hele taget, hun gør det godt. Hun har en god, stille og rolig stemning i sin video, og det er faktisk rigtig godt gået af hende. Så det er meget fint. Hende tager jeg i den her, for jeg ønsker ikke at stemme på mig selv. Og jeg ved godt, at Kevin Pedersen, ham putter jeg jo selv herind. Men når man nu får øje på, at der er faktisk andre, der også gør det godt. Og Kevin Pedersen, han har holdt lidt ferie-fri fra det her YouTube, fordi han har fokus på musikken lige i øjeblikket. Og det synes jeg, han skal have lov til. Det synes jeg. Så jeg tænker, at jeg vil gerne stemme på Katrine. Herovre, der har jeg selv smidt White to Carbon ind. Og White to Carbon, han gør det godt. Han har et stille og roligt temperament, som jeg kan forholde mig til, når jeg skal sidde og se en gaming-streaming-halløj-agtig et eller andet, hvor jeg tænker, det kan jeg godt lide, det kan jeg. Det kan jeg godt arbejde med. Så det gør jeg. Han får min stemme der. Her, der har vi en, der hedder Jesper Nordbøl. Jesper Nordbøl, ja. Yeah. Jeg kom til at trykke mig ind på hans video, og så drejer det som R2-D2, hvordan man bygger sådan en. Og jeg sad bare og tænkte, ja, lad os se, hvor spændende det er. Han lavede en video. Den er bare den første video, den er på 26 minutter, foregår om ren fortælling om, hvordan og hvorledes det hele er sat op, og hvordan det fungerer, osv. Jeg blev faktisk grebet og blev siddende i de 26 minutter, og overvejede, om jeg skulle se noget mere, men jeg har ikke planer om at bygge en R2-D2. Så for mig er det jo ikke sådan en guide, jeg kan bruge til noget, men den måde, han klipper og redigerer, den måde, han snakker og fortæller, og historikken, han har med omkring det hele, eller så meget mere interessant, altså det ved jeg ikke, hvor man putter trykket hen, men det er super spændende. Så han får helt sikkert min stemme på den der, fordi det er eddersprudt med godt gået. Og der er rigtig mange afsnit. Jeg var faktisk lidt chokeret over det, og det var lige før, han kunne lave en ren kanal omkring det der. Men der er andre ting på hans kanal også. Herover i gaming, jeg tager lige Niels Bakke der. Fordi jeg tror nok, at de andre der, de skal nu nok også... kender desværre ikke Wookie, kender ikke Nintendo, og har ikke set Det Ekstra Liv. De vandt dog sidste år et par præmier, tror jeg. 1 eller 2 præmier. Det kan jeg ikke lige huske. Men de vandt i hvert fald sidste år. Så det er jo super fedt at være dem. Jeg tror, jeg smider min stemme på Niels Bakke, fordi han gør det godt, han er stille og rolig. Og han forklarer det utroligt godt på en behagelig måde, synes jeg. Når han skal sidde og forklare omkring de her ting og sager, som drejer sig om spil og den slags. Og han begyndte at bevæge sig lidt uden for hans normale. Begyndte at lave nogle interviews og begyndte at gå på nogle messer og sådan noget, så vidt jeg har hørt. Så han er måske ikke så meget gamer længere, som man kan sige. Men jeg ved i hvert fald, at han sidder og spiller, og det med joypad og så videre. Og han streamer også en gang imellem, så han kunne egentlig også godt være derovre. Men... nok om det. Vi smider stemmen på Niels Bakke. Herover der bliver det nok på Robin Hood, episode 3. Den der flok mennesker der, de er altså lidt seje. Det er de godt nok. Men jeg har også set festen over hos Lord Mike, der, den foregår nok også lige til det højere ben. Ja. Ikke for lidt alkohol, kun lige tilpas. Yes. Men jeg tror, jeg render med Robin Hood der. Det gør jeg.
Yes. Jeg forstår så ikke, hvorfor jeg havnet op herovre, men det skal jeg selvfølgelig ikke bruge mig over. Jeg er med. Yeah. Så det er bare fæg. Jeg tror, Årby, han får den. Ja, han skal selvfølgelig... det er flere mennesker, det her, det ved jeg godt, men det der, det er over her. Skal det være Kevin herovre, og så Årby herovre? Fordi Årby, han er også sjov. Men Årby, han er også med kreativitet. Men der synes jeg godt nok, både julemanden og dem... det er godt nok svært. De ligger jo tæt. Men han er altså virkelig dygtig... Nerdbrain, som er den som er den gamle, hvad er den her? Leonard Tyner, ja. Det er den gamle Leonard Tyner, der har fået lavet sin kanal om til Nerdbrain, så han kan lave lidt mere end kun at tegne. Jepper, julemanden fra Skive, han har også lavet nogle spændende ting, og så er ham her, han laver kun mag, men han er ret hurtig til det. Altså, det er TikTok famous, det der. Herovre, der går jeg med ham der. Han har ADHD, og han har også lidt andet, tror jeg. Jeg tror, han snakkede om tics eller Tourette eller sådan et eller andet. Der er en video, han postede, som gik rundt omkring på Facebook, som jeg også endte med at dele, fordi jeg synes faktisk, han fortæller det utrolig godt omkring ADHD og de forskellige sygdomme. Og tal med omtanke er faktisk en utrolig smuk video, som rammer stort set alle psykiske sygdomme. Det er ikke sikkert, at du lige kan se, at folk de fejler noget, men der kan altså godt være noget galt. Og det beskriver han bare utrolig godt i sin tale. Ja. Supernova. Hvem synes jeg er en supernova? Jo, det synes jeg, når man flyver op og eksploderer på meget, meget kort tid, og virkelig får gjort det med at gøre sig selv populær og kendt på kort tid. Jeg har lagt mærke til, at langt de fleste af hans videoer er shorts, altså korte videoer, de her korte videoer her, som egentlig ikke rigtig fylder så meget. Dem har han produceret cirka 6 måneder tilbage fra nu. De sidste 2 måneder har han gået over til deciderede videoer og lavet vlogging-videoer og sådan noget. Men når man eksploderer på det så kort tid, altså det er jo næsten lige før det hurtigere, end det er det faktisk, fordi Daniels pengetips, han var oppe på 10.000 efter 6 måneder. Så jeg synes jo, det er jo lidt fantastisk et eller andet sted, at han, Kasper, han kan gøre det så godt. Så der ryger min stemme altså over på Kasper. Jeppe, jeg tager lige, og så siger Katrine Absalon, hun får den der. Grotten, nej, White to Carbon. Grotten er nu altså også nogle flinke fyre. R2-D2, Niels Bakke, Lord Mike, Årby, Julemand for Skive. Jeg er meget i tvivl her. Vi tager Julemand for Skive, og så tager vi Marius der, og så får Kasper den der. Nej, jeg ønsker ikke det der, og jeg er ikke en robot. Og så kommer jeg lige tilbage, og så sender jeg lige den her, eller smider lige min stemme, ikke også? Men jeg skal lige have puttet noget information ind her først, så vender vi lige tilbage. Så er jeg tilbage. Jeg må hellere få sendt den her stemme afsted, og så få klippet den her video, så har I noget at se på, og så går jeg tilbage på det, der hedder sommerferie. What? Nå, så længe man alligevel heller ikke hænge. Vælge alle kvadratmeter med bus. Eller kvadrater med bus. Sådan. Og så sender jeg den her ind. Simpelthen, så går jeg tilbage til sommerferie, og så ses vi igen til den 27. august. Yes. Altså, man kommer ned i Svendborg og deltager i Svendborg. Ellers så ser man først mig om onsdagen igen, hvor vi starter op efter sommerferien for mit vedkommende. Ja, det må vist være sådan et eller andet den stil. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Zzz!